Velkommen til denne 6. del af vores undervisning om det målrettede liv. Det er session 6, og det handler om, at Gud har skabt os med en mission. Og du er nået så langt, I er nået så langt nu, og I har set med hele vejen. Klap jer selv på skulderen, det er godt gået. Tak for jeres trofasthed og tålmodighed i det her. Vi er blevet udfordret, der er sket mange ting. Vi har læst meget i den her bog her, og der har været meget at tage ind. Og før vi går videre med det, som jeg gerne vil sige, så kan jeg godt tænke mig lige at sige til jer som gruppe, sørg for, at det her ikke er sidste gang, I mødes. I det mindste planlæg en fest. Så brug lidt tid i aften på at planlægge, at næste gang, I mødes, så er det for at spise sammen og for at feste sammen. Vi har brug for at fejre alt det gode, som Gud har gjort i vores liv og i vores kirke. Så det er bare en opfordring. Planlæg en fest. Sørg for, at I får mødes igen. Og noget andet, I skal snakke om, det er, skal den her gruppe fortsætte? Prøv at lave en plan for, hvordan I holder fast i den gode vane at mødes. I behøver ikke at mødes hver uge. Det kan også være hver anden uge eller en gang om måneden. Men det er virkelig vigtigt, at vi holder fast i den her rigtig gode vane med at få læst i Bibelen, få læst et undervisningsmateriale et par gange om ugen måske, og også at vi får mødtes med hinanden. Og hvis I har brug for hjælp til at komme videre, så tag fat i os. Vi vil gerne hjælpe jer også med noget materiale, som I kan studere. Vi har nu haft gang i de sidste 5-6 uger her med at studere de her forskellige emner af det målrettede liv. Og vi har snakket om, at tilbedelse, det er mere end musik og sang. Tilbedelse er, at vi lever hele vores liv på en måde, som behager Gud. Fællesskab, det er mere end kaffe og overfladisk samtale. Det er en fordybelse i hinandens liv. Vi lever livet sammen med hinanden. Vi deler livet med hinanden. Det er den form for fællesskab, Gud vil have. Vi har talt om discipleskab. Det er mere end bare at dukke op i kirke søndag morgen. Men det er, at vi ønsker at blive mere som Jesus i vores liv, i vores tanker, i vores adfærd. Og at vi støtter hinanden til det. Og tjeneste, det er ikke noget, som kun præster eller sygeplejersker eller andre ansat personale gør. Det er noget, vi alle kan gøre, og noget, vi alle er kaldet til at tjene og hjælpe hinanden. Og det sidste ord, vi skal tale om i den her session, det er også et ord, som bliver misforstået. Og måske er vi endda en lille smule bange for det. Det handler om mission. Det handler om evangelisation. Og Rick Warren siger det på en sjov måde, at fælles for både ikke-kristne og kristne er, at de simpelthen ikke bryder sig om evangelisation. Så i dag vil jeg gerne dykke lidt ned i det og snakke om det på en anden måde, så det giver lidt mere mening, tror jeg. Så vil du ikke finde det så skræmmende, så vil du finde ud af, at det er faktisk virkelig, virkelig vigtigt. Et vigtigt del af det at være kristen, at følge efter Jesus, det er, at vi faktisk også giver udtryk for vores kærlighed til ham. Hvis du har en kæreste, hvis du har en ægtefælle, så vil man gerne tale om hinanden, og man vil gerne tale om den kærlighed, man har til hinanden, man vil gerne tale om, hvor meget godt den anden gør i vores liv. Og på samme måde med Jesus, han gør så meget godt i vores liv, det skal vi have lyst til at tale om og give videre til andre. Måske er vi lidt nervøse for det her med evangelisation, fordi vi tænker måske på nogle tv-evangelister, eller vi tænker på nogle mærkelige folk, der har stoppet en på gågaden, eller nogen, der banker på en dør og vil prakke en noget på. Og det er slet ikke det, vi skal tale om her i dag. Det er slet ikke det, der bedes om. Men det, vi skal tale om, det er, at evangelium, det græske ord for evangelium, det betyder faktisk de gode nyheder. Når du deler evangeliet, så deler du ren og skær nogle gode nyheder, som alle har brug for at høre. Den mission, som Jesus havde, det var at vise mennesker, hvem Gud er, og at føre dem tættere på ham. Og det er også den mission, han har givet os. Han har givet os en mission om at pege hen på ham. At pege hen på ham som vejen, sandheden og livet. Er du glad for det, som Jesus har gjort for dig? Er du glad for, at nogen har fortalt dig om Jesus? Er du glad for dine forældre, eller en søndagsskolelærer, eller en kammerat, som inviterede dig med i kirke første gang? Er du glad for den dag, det blev klart for dig, hvad Gud han gør, og hvad Gud han vil gøre i dit liv? Jamen den glæde skal vi have lyst til at give videre til nogle andre. Lad mig sætte det lidt mere på spidsen. Er der nogen, der kommer til at være i himlen på grund af dig? Er der nogen, der kommer til at lære Jesus at kende på grund af det, du gør, eller det, du siger? Hvis ikke, så er det måske en idé, at vi kommer i gang med det, og vi begynder at tænke mere over det. Og det kræver ikke, at du er en super åndelig person, eller at du er teolog, eller at du er fejlfri, eller har styr på det hele for at fortælle andre om Jesus. Det handler rent faktisk om, at vi bare fortæller, hvad vi selv har oplevet, hvad Jesus har gjort for os. Vi skal ikke have en masse information på plads, men vi skal have vores holdning på plads, vi skal have vores kærlighed på plads. Det handler om, det, at vi skal vise mennesker omsorg, dybfølt omsorg, for at vi kan række ud til dem.
Gud forventer ikke, at du skal udføre den her mission på egen hånd. Du behøver ikke at stå derude helt selv. Vi er sammen om det her. Vi er sammen som gruppe, vi er sammen som kirke, og vi skal hjælpe hinanden, og vi vil gerne hjælpe hinanden med at række ud til dem, du kender, også som har brug for at lære Jesus at kende. I kan opmuntre hinanden i jeres gruppe, og vi har jo gudstjenester, og vi har samlinger i kirken, som det er let at invitere andre med til. Så det vil jeg bare gerne opmuntre dig til. Begynd at overveje, hvem kan jeg invitere med? Hvem kan jeg måske finde lejlighed til at fortælle et eller andet godt om, hvad Gud har gjort i mit eget liv? I Bibelen finder vi et vidunderligt eksempel på nogle venner, som bar deres hjælpeløse kammerat hen til Jesus for at få hjælp. Og det er en historie, vi skal læse, og den er fra Lukas evangeliet 5, 17-26. Lukas evangeliet 5, 17-26, det kan være, du har en bibel. Vi kan læse den sammen her. Så Jesus var var i et hus og holdt et møde og fortalte om Guds rige, og der er sket mange mirakler, folk blev helbredt. Og folk væltede ind til det her sted her, og vil gerne opleve det her. Og så står der her, det er så fra vers 18. Så kom der nogle mænd gående med en lam mand på en båre. De forsøgte at komme ind i huset for at lægge den syge foran Jesus. Men det kunne de ikke på grund af de mange mennesker, der var forsamlet. I stedet gik de op på det flade tag, fjernede nogle teglsten og sænkede båren med den syge mand lige ned foran Jesus. Da Jesus så mændenes tro, sagde han til den lamme mand, min ven, dine synder er dig tilgivet. Og lidt senere hen, så siger Jesus, rejs dig op, tag din båre og gå hjem. Og straks rejste manden sig for øjnene af dem, tog sin båre og gik hjem, alt imens han lovpriste Gud. Så jeg kunne godt tænke mig at drage fire punkter frem fra den her historie. Fordi der er altså disse fire venner, de har en af deres kammerater, som er syg. Han er lam, han kan ingenting, han ligger på sin båre. Og disse venner, de får medynk, de får medfølelse for deres syge ven, de er bekymret for ham, og de er oprigtigt bekymret for og ønsker, at han skal få et godt liv, han skal møde en, der kan hjælpe ham. Og det er princippet om medfølelse, og vi har brug for at få det ind i os selv også, når vi taler om mission og evangelisation. Disse venner havde så stor medfølelse for deres ven, at de ville hjælpe ham. Vores forståelse og empati skal føre til konkret, omsorgsfuld handling. Når du viser kærlighed, så åbner du en dør, hvor i du kan fortælle din ven om Jesus. Rick Warren siger det sådan her, people don't care how much you know, until they know how much you care. Man kan sige, folk er lige meget med, hvor meget. Folk er ligeglade med, hvor meget du ved, indtil de ved, at du ikke er ligeglad med dem. Det siger jeg lige igen. Folk er ligeglade med, hvor meget du ved, indtil de ved, at du ikke er ligeglad med dem. Du må elske mennesker, du må se deres behov, du må høre, hvad de kæmper med, og så kan du vise dem, at Jesus har løsningen på deres problemer, at Jesus kan hjælpe dem. Og når folk ved, at du virkelig har omsorg for dem, du virkelig holder af dem, så er det også mere villige til at tage imod din hjælp og tage imod dine råd. I Romerne 15, vers 2, der står der, vi skal alle gøre, hvad vi kan for at glæde og styrke vores næste. En praktisk måde at gøre det her, det er jo rent faktisk at være bevidst om at tage mere tid til at være sammen med dine venner og dine naboer, dem som ikke kender Jesus. Der sker nemlig det, at når man er blevet kristen, så begynder man at involvere sig mere og mere i kirkelige aktiviteter og hænge ud med de kristne venner. Og det gør så, at med tiden, så mister man faktisk kontakt til mange af dem, som man kendte før, som ikke kender Jesus. Og der har vi brug for at være mere bevidste om, jamen jeg skal faktisk også bruge tid med dem, som ikke kender Jesus. Jeg skal være med i kirken, og jeg skal tjene med i kirken, som vi talte om sidste gang. Men jeg skal også være bevidst om, at jeg skal pleje mine relationer og have mine gode venskaber, også udenfor kirken. Vi må være bevidste om at række ud til dem, der ikke tror. Og det er der forskellige måder, man kan gøre det på. Man behøver ikke at prædike for folk. En simpel måde, det er faktisk bare at invitere. Det kan være til en grillfest næste gang. Nu er det snart forår og sommer. Det kan være, at I skal ud og grille. Det kan være, at man skal på en udflugt. Det skal være, at man skal til en koncert eller biografen. Så tænk ikke kun på at invitere dine kristne venner, men prøv at overveje, er der ikke en person, som ikke kender Jesus, som kunne være med i det her fællesskab, og kunne have lyst til at være sammen med os, hænge ud med os, og lave noget hyggeligt. Det kan være en døråbner for at begynde at snakke om kirken, snakke om de aktiviteter, og snakke om den forskel, det gør, når vi kender Jesus, og det er med til at sætte os i frihed og skabe stor glæde. Og det tror jeg, det smitter af på folk. De får lov til at være med, og på en helt uformel måde bliver introduceret til det at komme i kirken og det at tro. Det kommer kun til at ske, hvis vi viser ægte omsorg. Vi må ikke være kunstige i vores måde at omgås folk på.
I Kolossenserne 4, vers 3, der skriver Paulus, bed også for os, at Gud må give os gode muligheder for at forkynde hans ord og fortælle dem, som ikke tror, at Guds plan om frelsen i Kristus også gælder dem. En ting, der er virkelig vigtigt i den her opgave med mission, er bøn. Du er nødt til at bede for mennesker. Du er nødt til at bede for dem omkring dig, som ikke kender Gud. Og bed Gud om at give dig et følsomt hjerte, som du kan mærke, hvad mennesker har brug for. Du har brug for at være følsom over for deres behov. Du har brug for, at ånden taler til dig omkring, hvordan du kan møde dem. Og bed om, at Gud må også give dig og din gruppe her idéer til, hvordan I kan involvere mennesker, hvordan I kan invitere ikke troende ind i jeres fællesskab. Prøv at finde på nogle idéer og bed Gud om hjælp til det. Og så må vi bede Gud om, at han må åbne hjerterne for dem, som vi ønsker at fortælle om ham. Det må være hans ånd, der skaber troen. Det må være hans ånd, der åbner hjertet. Og så kan vi faktisk gå med frimodighed. Vi ved det ikke. Det handler ikke om vores ære eller noget, vi skal opnå. Det er noget, som vi gør i samarbejde med Gud, fordi han har bedt os om det. Når mennesker i vores trygge danske overflodsland oplever, at der er noget, der går dem imod, så kan der opstå sprækker i deres succesfulde og selvcentrerede facade. Mange danskere er så godt kørende, at de ikke tænker, at de har brug for Gud. Men der kommer et tidspunkt i vores allesammens liv, hvor vi oplever, at der er noget, der går i stykker, og vi oplever, at penge og succes, det simpelthen ikke fylder tomrummet ud. Og der har vi brug for, at Guds sandhedsånd åbner deres hjerter og åbner vores mund, så vi er klar til at fortælle dem om Jesus, når de er klar til at høre det. Og lad os se på det næste missionsprincip. Så vi så nu på et princip, der hedder, at der var omsorg og medfølelse, som gjorde folk, at vi havde lyst til at række ud til mennesker, som har brug for Jesus. Men noget andet, som de her venner, de havde en tro på, at Jesus rent faktisk kunne hjælpe. De havde faktisk en tro, der gjorde, at de ville føre deres ven frem, og de ville gøre, hvad de skulle, hvad der skulle til, for at deres ven kunne møde Jesus. Manden var lam, han kunne ikke selv finde vej hen til Jesus. Og sådan er der mennesker omkring os, der føler sig lammet af deres omstændigheder, lammet af deres problemer, lammet af deres skyld og frygt. De har brug for nogen, der hjælper dem. Og der har vi brug for at demonstrere over folk, at ja, dine problemer er reelle og tunge, men jeg tror på, at Jesus, han kan gøre en forskel for dig, ligesom han har gjort det for mig. I Hebræerne 7, vers 4, vers 25, der står der, fordi han, altså Jesus, lever evigt og altid beder inderligt for os, så er han i stand til at føre alle mennesker, som ønsker at komme til Gud gennem ham, til den fuldkomne frelse. Jesus ønsker altså at føre mennesker til sig, men ved at du åbner op og ved at du fører mennesker til ham. Der er ingen, der er uden for Guds rækkevidde. Det kan være, du tænker, ej, min kollega er helt umulig. Ham, min kammerat, han er overhovedet ikke interesseret i Gud. Ved du hvad, jeg kan love dig for, Guds ånd kan åbne selv deres hjerte. Vi må bare være klar, vi må være i bøn for vores omgangskreds. Giv ikke op, have tro for, at din mission kan lykkes. Nummer tre, det er, at de vennerne faktisk bragte ham hen til Jesus. Det var handling, konkret handling. De tænkte ikke bare på det, eller de gav ham ikke bare en flyer eller et internetlink og sagde, hey, Jesus er der, du kan lige selv opsøge ham. Nej, de gjorde, hvad de kunne for selv at møde op. Og de anstrengte sig, de brugte deres ressourcer og deres tid på at hjælpe deres ven hen til Jesus. Er vi villige til at bruge ressourcer? Er vi villige til at bruge tid? Er vi villige til at invitere? Men ikke nok med det. Er vi også villige til at bringe vores venner hen til et arrangement? Er du villig til at betale for en kammerat, at han kan komme med, eller hun kan komme med? Er du villig til at måske køre ud og sige, hey, skal jeg hente dig? Så kører vi sammen afsted til et eller andet, der sker en koncert i kirken om aftenen, eller til gudstjenesten. Er vi villige til at lige gå den der ekstra mil for at hjælpe vores venner til at tage det her skridt, som kan være så vanskeligt? Det her skridt i tro, det er det første skridt til at begynde at forstå, hvem Jesus er. Relationen og samtalen er vigtig, men det er også virkelig, virkelig vigtigt, at vi får taget det her skridt og hjælper helt konkret. Vi skal ikke bare sidde og vente på, at nogen dukker op. Vi skal simpelthen gå ud og bringe folk ind til Guds rige. Jesus siger i Lukas evangeliet 14, vers 23, gå ud på landevejene og ved hegnene og overtal alle dem, du kan finde til at komme, så mit hus kan blive fuldt. Og det er en lignelse, hvor Jesus fortæller om en konge, der inviterer til fest. Gud han inviterer til fest.
Jesus han inviterer til fest. Når du fortæller om ham, så er det faktisk en glad nyhed. Det er en festlig nyhed. Det er en mulighed for at virkelig opleve meningen med livet. Og det er bare en fantastisk ting, som vi ikke må skjule for vores venner. Vi skal leve det ud, og vi skal have mod til at sige det ud. Vi skal have en inviterende kultur, men endnu mere skal vi have en bringende kultur. Og sidst, men ikke mindst, punkt 4. Vennerne lod sig ikke slå ud af modgang. De lod ikke vanskelighederne tage modet fra dem. Hvis vi læser i historien, så kan vi se, at det faktisk ikke var muligt at komme til Jesus. Der var simpelthen helt fyldt, og der var en kødrende af mennesker, og de havde ingen chance for at komme ind, og deres ven kunne ikke få hjælp. Så måtte de tage alternative midler i brug. De måtte være vedholdende, de måtte være kreative, ja, måske endda lidt aggressive. Okay, forstå mig ret, vi skal ikke være aggressive, men jeg tror, du har oplevet det også, hvis du har forsøgt at fortælle andre om Jesus, at det er vanskeligt. Det kræver noget. Måske synes du, at du fik hul igennem, men så lykkes det ikke alligevel, eller du oplever, at det slog fejl. Du oplevede modstand, du oplevede skuffelser. Der skal vi ikke give op. Den her mission, den kræver, at vi lægger vores energi og vores hjerte i det, og vi må ikke lade os slå ud af modgang undervejs. Vi skal pege på Jesus, så mange som muligt skal vide, at han er vejen og sandheden og livet. Vores forældre og lærere var tålmodige med os. De mennesker, som lærte os om troen, havde omsorg for os og viste os noget og viste os barmhjertighed. Og det skal vi også gøre. Også selvom vi måske synes, at det går lidt trægt. Vi havde måske nogle ambitioner om, at dem og dem skulle komme med i kirke, og det er bare taget overvis, og det ikke lykkedes. Men lad os holde fast alligevel. I 2. Peter 3, vers 9, der står der sådan her, Gud er tålmodig over for menneskeheden, fordi han ikke ønsker, at nogen skal gå fortabt, men at alle kan få lejlighed til at tage afstand fra deres synd og tage imod hans frelse. Venner, uden Jesus, så går mennesker rundt ude, uden håb for fremtiden, uden håb for et herligt liv efter døden. Så længe der er mennesker i vores by, der ikke kender Jesus, så er der en opgave foran os. Vi må række ud, vi må gøre plads, vi må være villige til at strække os. Vi kan ikke være tilfredse tilstrækkeligt med en lille kirke og tænke, det går nok. Nej, vi er nødt til at række ud, så længe der er mennesker, der har brug for at høre de gode nyheder. Jeg tror, der er masser at snakke om ude i grupperne, ud fra de her emner, ud fra de ting, vi har læst. Og jeg vil gerne opmuntre jer til at være åbne om jeres tvivl, åbne om jeres fejltrin, åbne om, hvad der ikke lykkes, men også åbne om, hvad der lykkes. Hvornår lykkes det dig at fortælle andre om Jesus? Hvornår lykkes det dig at være et eksempel? Hvornår var der nogen, der så noget anderledes i dit liv, som gjorde, at de havde lyst til at følge Jesus? Opmuntre hinanden, kom med nye idéer og bed for hinanden. Måske kunne I gruppen nævne nogle navne for hinanden. Hvem tænker du på? Prøv at nævne et par navne måske for din gruppe. Hvem kunne du godt tænke dig i din omgangskreds, som lærte Jesus at kende, eller som åbner sig for ham? Og så tage tid til at bede sammen. Vi skal hjælpe hinanden med det her femte og utrolig vigtige formål med vores liv, nemlig mission. Vi skal arbejde sammen for, at navnet Jesus må nå så langt ud i verden som muligt. Gud velsign jer, og tak fordi I lyttede. Tak fordi I tålmodigt og trofast har fulgt med i vores kampagne De 40 målrettede dage. Må Gud velsign jer, og så ses vi snart igen.